Esbjerg. Ufattelig dejlig by. Man fatter jo ikke, at man mellem det, der hedder Hjerting og Sædding, kan finde noget så dejligt som det her. Det er simpelthen fantastisk dejligt. Prøv at forestille dig, sidde på bænken og lige få en kold øl måske, og sidde og nyde det der. Det her, det er simpelthen en del af den dejlige tur, man kan opleve, hvis det er sådan, at man går mellem Hjerting og Sædding. Hvis man vel og mærke går bagvejen, i stedet for at vælge kystvejen, hvor man kan se havet. Og det er jo altid dejligt at vælge kystvejen, men nu på et tidspunkt som det med, hvor det er små overskyet og sådan noget, så vil jeg faktisk foretrække at springe over kystvejen, og så vente med den til en anden dag. Så det er jo dejligt. Kort og godt lækkert ser det ud. Det er sådan, det skal være. Det er det, vi kan lide. Og nu vil jeg stoppe igen med dette panoramabillede, hvor jeg står på nuværende tidspunkt.